Halløj derude, og velkommen til den her video, som er Mille gør alting. Det er ikke bøvs. Jo. Nej. Det er dejligt. Så kan man spise mere mad. Jeg bedte jer om at skrive en hel masse udfordringer, jeg skulle gøre. Så nu har jeg taget det bedste og vil prøve så godt jeg kan. Lav parkour. Syng Danmarks nationalsang med mega meget mel i munden. Jeg dør eller sådan noget. Hvad er det? Det er mel. Det kan jeg godt lide. Nej, det skal du sige. Løb op ad vejen, iført nattøj, imens du råber purløg. Purløg! Læg make-up med noget, du kan finde inde i køleskabet. Jeg bliver så fab. Først tager vi noget Becel som læbestift, fordi det er en meget flot farve. Fremhæver læberne. Okay. Meget, meget flot. Tager noget leverpostej som foundation, fordi så får man sådan en flot mørkebrun farve, i stedet for at være så bleg. Er jeg flot nu? Ja. Og som et final touch, for lige at gøre mig ekstra smuk, og jeg får lidt mere friskhed, så tager vi og giver kinderne lidt kulør. Sådan. Og så er jeg faktisk klar til at gå i byen. Ja. Kig dig i spejlet. Nå, kig mig i spejlet. Vil du kysse mig? Kig mig. Spring 30 cm som en hest. Hej ko, kom med. Hej ko. Mila, vi har fået Argo med på filmen. Bland mælk og sodavand.